Velkommen til, folkens, endnu en video. I dag skal vi simpelthen bygge et form for gamersetup over på den anden side. I ved, jeg har to skrivebord herinde på kontoret, og jeg tænkte, det kunne være grineren at bygge en eller anden sådan form for gamerstation, så hvis man gerne lige vil game lidt efter arbejde, eller man gerne lige vil et eller andet, jamen så kan man det. Og så bare opgradere det til, hvis Katrine kommer herud, eller en anden kommer herud, og de gerne vil have noget lækkert, jamen så er der altså også mulighed for det. Der vil jeg gerne sige tak til drengerøvene hos Asus og ROG, og jamen altså hele teamet der. Altså, jeg har elsket deres produkter i, jeg ved ikke hvor mange år, og har det både i computer og altså tilbehør, og Asus laver nogle sindssyge skærme, og det her, folkens, det er noget af det vildeste. Det er en af de vildeste skærme, jeg kommer til at teste, i hvert fald gamer-relateret. Det er ikke fokus på video- og billedredigering osv., det er fokus på den rene gamer, og det er også derfor, den skal stå over på den anden side. Som du ved, jeg har testet rigtig, rigtig mange skærme, men det her, det er altså en fuldstændig vanvittig gaming-skærm med noget ny teknologi, som ikke er set før. Så jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med at åbne den. Jeg har også modtaget en masse udstyr til, sådan, så vi kan lave sådan en fuld complete setup, gaming-setup, så det bliver mega nice. Så jeg tænker bare, at vi skal finde Los Hobbit frem, og så bare komme i gang med at unbox her. Det er satanedme spændende. Så lykkes det endelig, folkens. Holy shit, man. Det er altid et helvede. Men her har vi altså foden igen. Altså Asus med deres designing af skærmen. Det er jo fuldstændig sindssygt her. Prøv lige at se. Er det lige vildt, eller er det lige vildt? Og som I måske kan se der, så henter det lidt om det, vi skal snakke om i dag. Men her er foden. Vi har en stor, lækker boks med forskellige plader og så videre. Det kan vi, jeg tænker ikke, jeg vil komme i detaljer med. Der følger selvfølgelig HDMI-kabler, strøm, alt det der, det følger selvfølgelig med. Virkelig lækkert. Alle, både HDMI, DisplayPort og alt følger med. Whoopsie. Og her har vi altså skærmen. Whoopsie. Her har vi den altså. Der findes to modeller. Der findes en 24-tommer, og der findes en 27-tommer. Jeg er gået med 27-tommeren, fordi at jeg er vant til store skærme, som man siger. Men du kan også få en 24-tommer, og fordelen ved den er, at den er mindre og sådan meget mere sådan gamer, total gamer-agtig. Og så har den altså 360 Hertz. Den her har 240 Hertz, hvilket også er fuldstændig vanvittigt. Jeg er vant til 144 Hertz, så det bliver næsten dobbelt så meget. Så det er lidt, hvad man er til. Men her har vi den altså. Den er allerede præinstalleret med sådan en form for fod her. Altså, den er virkelig, virkelig lækkert. Altså, designet, det er meget sådan gamer-agtigt. Republic of Gamers er bare virkelig, virkelig lækkert. Så det er, altså, det er creme eller creme, det her. Det er det virkelig. Så tænker jeg nu, jeg vil lige få kigget på tingene og hvad der er og så videre. Og så tænker jeg, vi skal begynde at strybe det andet bord ned med alt det, der står på. Og så skal vi installere noget af det her. Det skal vi selvfølgelig også kigge på. Det har de også været så søde at sende. Så jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Så folkens, så har jeg simpelthen fået installeret det langt om længe her. Det var super, super nemt. Plug and play, install, og prøv lige at se, hvor fucking nice det ser ud. Her har vi altså skærmen, 27 tommer. Super, super lækkert. Vi har det her totalt crazy ROG. Prøv lige at se det design. Det har jeg aldrig nogensinde set andre steder. Det er virkelig, virkelig blæret. Super, super lækkert. Dejligt headset. Der er ikke så meget der. Du har mulighed for at skifte de her cups, kan man sige. Både til, der er læder på her, og så har du også stof, hvis du gerne vil have det. Det er fedt, at begge muligheder med. Og så har vi selvfølgelig tastaturet med verdens altså blødeste wrist, jeg nogensinde har oplevet. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Selvfølgelig RGB og med ROG's egen switches, som ligner noget sådan noget røde switch-agtigt. Det føles mega lækkert at trykke på. Det larmer ikke sådan super meget, men stadig larmer som det skal, som vi måske kan høre her. Det er virkelig lækkert. Og selvfølgelig er der så den her wrist med, som er med magnet, som vi kan se, når jeg skubber den ind. Så klipper den sig selv på. Og så hvis man har lyst til det, så følger der også en form for udvidelse med. Med numpad og scrollhjul til musik og så videre, hvis man også vil det. Og så har vi musen, som er sådan en ret standard mus. Den er faktisk også kompatibel med det her Reflex, Nvidia Reflex, som vi skal snakke om her lige om lidt. Så det er super, super lækkert. Faktisk den her er trådløst, men i og med at der ikke var noget strøm på, jamen så har jeg lige sat det til kabling. Og så der er lidt strøm på, når vi skal filme det her. Og prøv lige at se den her skærm her, altså de detaljer, der er. Der er noget Nvidia G-Sync, som vi også skal snakke om her. RGB, vi har ROG-logo her, og super, super lækkert. Jeg er faktisk lidt ærgerlig over, at der ikke er mere sådan skærm for penge. Jeg kan godt se, at der er en sort linje her rundt om. Det synes jeg er lidt ærgerligt, når man betaler så mange penge for den. Men ellers så synes jeg, det er super, super lækkert, sådan børstet aluminiums design. Du har mulighed for at hæve og tilte skærmen, som du har lyst til. Og hvis du gerne vil have det på højkant, så kan du også godt det.
hvilket er lækkert. Jeg vil faktisk sige, det fedeste ved den her skærm er helt klart bagsiden, og hvorfor, det skal jeg vise jer nu. Prøv lige at se det her total crazy RGB-logo. Jeg har aldrig set sådan noget RGB på en skærm før, så det her er sådan meget gamer-agtigt design. Det ser virkelig, virkelig sprødt ud. Og det er sådan meget sådan kendetegnet en premium-skærm, vil jeg sige, så man får altså noget design her. Det er altså også en skærm som omkring de 7000, så det skal altså bare spille, hvilket det gør. Det er lavet i gode materialer. Jeg synes, der er nogle steder, som er meget sådan plastikagtigt, men det må man også forvente, hvis de skulle lave alle de her aluminium, så kommer det til at veje meget, så bliver det en rigtig, rigtig dyr skærm. Så de har lavet nogle rigtig lækre finishes, men det er altså kvalitet plastisk, så det er sagtens noget, der kan holde i mange, mange år. Nå, folkens, jeg tænker nu, vi skal snakke omkring den her skærm her. Jeg har lige siddet og spillet et af de spil, som er kompatibel med den her nye teknologi software, som hedder Nvidia Reflex, som egentlig er noget helt nyt for Nvidia, som de har lanceret, som egentlig går ind og tager. Så mange af jer måske ved, jamen så er der noget latency, noget forsinkelse fra, for eksempel når du skyder, fra at musen registrerer, at du har klikket, til det går ind til computeren, til det går ind i spillet, jamen der er ligesom noget forsinkelse i det. Man kan sige, jo billigere skærm, og jo billigere mus og headset og tastatur du har, jamen jo højere er den her response-tid. Altså for eksempel så kan det være 10 millisekunder eller 5 millisekunder. Jo lavere den er, jo bedre er det selvfølgelig, så er ligesom kortere mellem du skyder til spillet registrerer det, og der bliver skudt ind i spillet. Der er Nvidia gået ind og lavet noget nyt software-teknologi, som ligesom prøver at formindske det her. Og det har de faktisk gjort ved, at de ligesom har taget, lad os nu sige, der er 10 led i det her system her, fra at du trykker på musen, til at det så bliver registreret igennem kabler og forbindelse og alt det her ind til computeren, ind til deres server, og så ind og igennem spillet og online og til der ligesom bliver skudt. Så de har fjernet, lad os sige, 4-5 led af det her, sådan så at der ligesom er kortere. Det vil sige, at du får langt hurtigere responstid, når du spiller. Du får langt mere smoothness. Det går også ind og samarbejder perfekt med G-Sync, som egentlig gør, at spillet bliver så smooth og lækkert, og så god forbindelse som overhovedet muligt, hvilket gør, at din oplevelse med spillet bliver meget mere sådan ægte, og når du trykker på knappen til at skyde, jamen så skyder den, når du ikke skal vente, eller du ikke føler, at den reagerer hurtigt nok, jamen så går det her teknologi ind og ligesom og hjælper på det. Hvilket er sindssygt smart, og specielt når du spiller e-sport. Altså det går så stærkt, så 1 millisekund kan være meget, hvis du virkelig hurtigt skal reagere. Så det her, det er altså rigtig, rigtig interessant, og grund til, at de også har lavet det til den her skærm, fordi det er en skærm, der er lavet til de hardcore e-sports udøvere og skråstrege dem, der virkelig godt kunne tænke sig at være hardcore og bare have det ypperste inden for gaming. Udover det, jamen så, som jeg også sagde i starten af videoen, jamen så har de både lanceret en 360 Hz version og en 240. Det er det 240, fordi jeg gerne vil have 27 tommer og 2K i stedet for en 24 tommer og kun 1080. Det gør altså også, at de her skærme er sindssygt responsive og gør faktisk, de er verdens hurtigste, kan man sige, skærme på markedet lige pt, fordi de har det her teknologi som G-Sync og Reflex. Så det er virkelig, virkelig spændende og interessant, og nu er det her kun 240 Hz. Jeg har lige været inde og spille en af de her baner her, og det er fuldstændig sindssygt. Det føles som om det er 1000 fps, der bare er så smooth og lækkert. Og selvom man kører uden kabel, jamen så gør det ikke nogen forskel. Den her mus er optimeret til det her Nvidia Reflex, hvilket er så nice. Så det her er en rimelig solid ultimativ gamerpakke, hvis man gerne vil have det ypperste er det ypperste. Og igen, det er fedt med, at det, selvom det er trådløst, jamen så sker der ikke noget. Det er virkelig, virkelig nice, og det er så hjernedødt smooth. Desværre er det ikke alle spil, der er optimeret til det endnu, men det kommer i fremtiden. Nogle af dem blandt andet det her Apex Legends, så er der blandt andet også Cold War, og der er Fortnite, som mange af jer måske godt kender. Så det, der er ikke så mange spil, der er optimeret til det nu. Det fede ved det er, at det faktisk er en indstilling ind under video, så når du går ind under avanceret indstilling, jamen så er der faktisk en, der hedder Nvidia Reflex, og så kan du selv gå ind og bestemme, hvor meget du skal have på af det her, sådan, så du sikrer, at du får den 100% hurtigste responstid, hvilket er altså for sindssygt. Det er virkelig, virkelig nice. Og igen, så kommunikerer den både med grafikkort og med CPU'en, så du ligesom får altså mest smooth, lækre, hurtige oplevelse af dit spil. Så det er virkelig, virkelig interessant, men nu tror jeg faktisk, at jeg vil sidde og spille lidt og bygge med mit nye lækre gaming setup her, som jeg har fået bygget mig, kan man sige. Nu, det er helt store, jeg har bare udskiftet nogle ting og sådan noget der. Men det vil være fremtid, hvis
hvis jeg har lyst til at game på kontoret, eller jeg tager uden weekend og gamer, eller et eller andet den stil, jamen så kan jeg det. Og jeg tænker også, altså bare det med, at det er 240 Hz, selvom det ikke alle spil, der understøtter det her reflex, jamen så vil det være en helt anden oplevelse. For eksempel skal jeg spille noget Far Cry og noget alt muligt lækkert. Så det bliver mega nice og dejligt at have sådan en dedikeret setup. Når jeg sidder og redigerer, jamen så bruger jeg nogle andre tastatur og mus og sådan noget. Det er ikke helt lavet til det, så det bliver et fuld hardcore e-sport gaming setup. Det er sindssygt fedt. Men skærmen, altså virkelig, virkelig sindssygt. Altså, den er rigtig dyr, så det er ikke for alle. Det er kun til de ypperste, der virkelig vil noget seriøst inden for gaming. Der vil være link ned i beskrivelsen til selve skærmen og så videre. Så hvis I har lyst til at tjekke det ud, kig på nogle specs, find ud om det er noget for jer, et eller andet. Jamen, så skal I være velkommen. Jeg håber, I synes, det har været en grineren video, og den er i hvert fald dedikeret til gamerne. For jeg ved, der sidder mange derude, der godt kunne tænke sig en ny skærm, og jeg ved, I godt kan lide, når jeg laver skærmanmeldelser. Og så vil jeg sige tusind tak til Asus AUG for at gøre det her muligt, det her samarbejde muligt. Altså, det er virkelig, virkelig. Jeg synes, det er fedt, at jeg kan få lov til at anmelde sådan nogle ting her, og mærke og føle på produkterne, og hygge med det osv. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi egentlig bare til min næste video.